Hej derude, Miguel her. Jeg vil egentlig blot komme med en lynhurtig opdatering på noget af det nye indhold, som vi har lagt ind på vores online hundetræning, som du jo måske er medlem af. Det er faktisk sådan nu, at når du ser den her video, så er der lagt tre nye videoer ind med cheferhunden Jaros, hvor vi egentlig er begyndt at have opgraderet de seks basale øvelser, så vi har inddelt dem i øvelse 1, fase 1, 2 og 3, og det samme har vi så gjort med øvelse 2, 3, 4, 5 og 6. Så det vil sige, at der er 18 videoer i alt, i stedet for kun 6 til de 6 basale øvelser. Plus vi har egentlig lagt 4 andre videoer ind også. Sådan som man kan se, når man har gennemgået alle de 6 basale øvelser i det her nye system med vores ReSum-metode, så kan man faktisk se, at man er i stand til at kunne gå med andre hunde og møde andre hunde med ro i sindet. De her videoer, de er indtalt på engelsk, så Henrik han snakker engelsk i de her videoer, men vi har undertekstet dem på dansk, så det vil sige, at hvis du egentlig blot kan læse og skrive dansk, så kan du sagtens gå ind og se dem, og kan du forstå engelsk, jamen ved du hvad, så bestemmer du egentlig helt selv. Der kommer, lige nu er der som sagt tre videoer oppe i aften, det er tirsdag i dag, så tirsdag aften kommer der også minimum en mere op, så det vil sige, der er fire. Og der kommer til at være 22 i alt med Jaros, og vi er i gang med at optage både en masse danske videoer og en masse engelske videoer, men det er egentlig til dig, som har som egentlig har været fan af serien, vi har lavet med Coco, som også er i vores gæstebog lige nu, som har været i 28 dages træning. Jaros har også lavet 28 dages træning, og det har vi så optaget, og det er der så kommet 22 videoer op. De kommer til at dryppe ind stille og roligt nu, så du, hvis du er hurtigt på den, så har du allerede set dem. Nogle af dem blev lagt op i går og i forgårs. Men ellers så vil jeg egentlig bare sige, at det var det, der er kommet nyt indhold ind. Jeg skal nok linke til hernede, hvor du kan finde videoerne. Og ellers så er det bare inde under vores online hundetræning. Og så inde under 28 dage. Og så gå ned og tryk på den fan, der hedder Jaros. Så er der noget ny intro, der er noget ny musik, der er noget ny lir og selvfølgelig også undertekster med. Så fortæl os gerne, hvad du synes om det her i kommentarfeltet eller i vores gæstebog. Og så var det faktisk det for nu. Hej!